Hej så folkens, og velkommen til den her video. I dag er det der, hvor vi endelig skal lave giveaway. Jeg ved godt, det er meget lidt, der deltager. Der er 5, der deltager, så Yes. i forhold til, at jeg kun er 30 abonnenter, synes jeg, det er okay. Ja, det er fint. Ej. Ja. Så vi har egentlig bare tænkt os at begynde, men nu laver vi det egentlig bare på et ikke sandt, hvor det er den, der bestemmer. Jeg har simpelthen et papir med alle jeres navne, der er deltaget. Ikke? Og så siger Gullemus stop, og så har jeg fingeren på en af jer. Eller måske nogen, der bare kigger med. Så er vi klar, Gullemus? Ja, jeg er i hvert fald. Okay. 3, 2, 1. Stop. Det blev Nora Bellholm. Tillykke. Han vandt, hvad vandt han? Numse? Numse og en super pickaxe. Nej, var pickaxen og det der hver for sig, var det ikke? Nej. Nå. Okay, vi siger det hver for sig. Så han vandt simpelthen Numse. Tillykke til Nora Bellholm, som vandt Numse. Nu streger vi lige ham, så hvis den lander på ham igen, så vælger vi en anden, tror jeg nok. Okay, skal vi så begynde igen? Ja. Okay, 3, 2, 1. Stop. Den sindssyge ko. Manuat, hvem var det, der fandt Numse, det var Nora Bellholm. Bellholm. Hvordan staver du det? Sådan er det ikke Nora? Og jeg skal nok... Okay, til Nora, hvis du kommer ind på serveren her i løbet af ugen, så kan du nå det. Men hvis du ikke gør, så trækker vi nok en ny vinder. Det er præcis. Og den sindssyge ko, den samme med dig. Og jeg kender den sindssyge ko, så ham kontakter jeg bare på Skype. Ja. Men ellers så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Held og lykke en anden gang til dem, der ikke vandt. Og Rane, det kan godt være, at du ikke var i kommentarerne på en af videoerne, men du var stadig med til giveawayen. Ja, det er en hit at min egen. Ja. Men tillykke til dem, der vandt, og kom igen en anden gang til dem, der ikke vandt. Fordi der kommer flere giveawayer på serveren. Det var også ligesom en 30 sub special, kan man sige. Det er præcis. Ja. Yes. Så jeg laver lige hurtigt sådan nogle her små skilte for vinder. Det er fordi jeg har sådan en helt vildt fed bog, man kan skrive i. Fik den i fødselsdagsgave. Den sindssyge ko vandt. Og Nora Bellholm vandt. Det var det. Jeg skriver lige en numse. Nu skal du ikke tro, det er et vildt dårligt rank, det er det. Og det er det ikke min, du eller hvad? Ja, jeg prøver lige at se, om den sindssyge går online. Men ellers vil jeg sige tusind tak til dem, der så med. Som jeg har sagt før. Moin. Hej.